Jeg kan godt lide at lave kvalitet. Det er sådan en konkurrence med mig selv, om hele tiden at kunne gøre tingene bedre. Ikke nødvendigvis bedre end andre, fordi der findes folk, der er bedre til, til andre ting, eller til andre processer, eller så videre. Men jeg kan godt lide, at det jeg laver i min stil og mit design og de ting jeg laver, kan blive bedre og bedre og bedre. Jeg startede med at blive student, og så læste jeg psykologi. Og da jeg så var færdig med det, jeg havde specialiseret mig i neuropsykologi, så var der ligesom ikke noget arbejde inden for det. Så en dag er der nogle af mine venner, der siger, at du er så god til at lave noget med dine hænder. Kan du ikke lave noget i læder, som er bedre end det der kinelort, man kan få rundt omkring? Så det prøvede jeg. Det gik meget godt, jeg fik det solgt, og så købte jeg noget mere læder og noget mere værktøj. Og så gik det sådan set bare fremad siden. Og det har jeg sådan gjort i 15-17 år efterhånden. Det er jo altså beregnet til, at en person kan have den om halsen. Og det kan folk jo så have meget fornøjelse med. Det er et karakteristika ved mit design, jeg altid runder hjørnerne. Når det er gjort, så sænkes det ned i navsverden, hvor det ligger døgn og suger. Når det så er sket, så bliver det gnedet ind i læderfedt og masseret godt igennem. Remmen i det her tilfælde skal så behandles med kantvoks. Så skal der laves huller i, og der laves hul til spændet og til fastgørelse af spændet. Så placeres der huller de korrekte steder. Så klistrer man foret på med neutolklæber. Når det er tørt, så laver man med en bejdeltang, så laver man huller til at sy i langs kanten. Når det er sket, så syr man med sadelmagerstik hele vejen rundt. Så glatter man sømmen. Så kanskærer man forsiden og knupper den af for fnuller og så videre. Så bliver det vokset, bliver knedet og endelig aftørret. Og så er det i princippet færdigt. Jeg agter ikke at gå på pension i den forstand, eller absentere mig fra den del af verden i hvert fald. Det bliver jeg ved med, indtil kanskeren falder ud af hånden på mig.